Hej og velkommen til den her påskekurs-video. Video i forhold til, hvis du skal ud og købe dine påskegaver. Men jeg vælger lige at lave sådan en, min piger plejer på sådan en påskeko Easter basket hver år, egentlig fra påskeharen, som ligesom laver den her påskeko. I år kommer de til at få en ko til sammen med ting i til dem begge to. Derudover er der selvfølgelig købt noget slik, som skal i sin påskeæg, de skal rundt og finde senere også. Men nu vil jeg lige vise nogle idéer til, hvad jeg har købt. Vi starter med nogle bøger. To Holger-bøger. Hvor er Holger i Hollywood? Og hvor er Holger den store billedjagt? Det her det er faktisk bøger, jeg har købt, tror jeg, enten inden jeg fik Zoe, eller der så helt i det. Jeg tror ikke, dengang jeg købte dem i Netto, men dem kan du jo få alle steder, du køber bøger. Vi kan godt lide Holger-bøger, og dem her har vi ikke. Så sådan to bøger får de. Ja. Så har jeg købt Vicky Gold i Slim. Så noget her Pupsi Slime Surprise. En som hver også. Det var noget, jeg fandt for et par måneder siden, 2 måneder siden, tror jeg faktisk, på tilbud i Føtex, som jeg lavede dengang. Jeg er rigtig glad for at have købt alle de her ting, for ellers havde jeg ikke haft noget. Det købte jeg til dem, så det skal I have hver en af. Så får de selvfølgelig et chokoladepåskæg. Vi elsker Fransens chokolade, så derfor får de Fransens chokoladepåskæg. Det får de hver sådan en lille DIY her. Det er sådan en foam clay påskekylling. Vi har faktisk allerede fået lavet nogle. Men de får sådan et sæt her hver, som vi skal lave. Så får de hver en frostmikrofon. Den var jeg så heldig også at finde på tilbud i Føtex for noget tid siden. Hver gang vi har været i Føtex, har Zoe primært gået hen. De har sådan en frost CD-spiller lignende ting. Hun spiller nogle af frostsange fra den nye frostfilm, hun plejer så godt at synge den. Men så fandt jeg dem her, og de har det også. Det er selvfølgelig på engelsk, men nu er det lige godt at synge dem. Dem har jeg fået. De var sat ned fra 200 kroner til 50 hver, så dem her får de også en hver. Så kan de også rigtig godt lide de her baby secrets, især når de bader. Så de får hver sådan en, det er, hvor babyen viser køn, så de pludselig har blæen en lysrød eller blå. Nej, den er pige. Sådan en hver får de. Så lige nogle badesvampe. Dem har jeg købt i normal, dem her. Zoe elsker Spider-Man, og Hayley kan godt lide frost. Så en af hver af dem. Så har vi sovemasker. Vi er meget glade for sovemasker. Jeg må så også. Det er også til fastelavnsfri, så de bliver sådan lidt udvidet, de her. Det er for normalt også. Zoe har allerede denne her, men hun vil egentlig gerne have en til. Og Hayley valgte også den her selv. Så de her to får de også for normalt. Så har jeg købt en spand. Vi har som regel altid en spand liggende ude i bilen, fordi når vi så er på tur eller på stranden, så har vi nogle spande. De her det er sådan nogle, der også vil være gode, hvis du skal ud og rejse, flyve. Du kan sådan rulle dem helt sammen. De hedder Scrunch Bucket. Så de får hver en af sådan en her. Jeg synes, de er mega søde. Jeg var så heldig at finde dem på tilbud. Nu får de hver. Og så får de hver et fiskenet. Og det er jo med sådan en, så vi også kan have med på tur. En teleskopstrang her. Så vi valgte den røde, og blå er jo til Hayley som altid. Derudover, så har jeg også dengang, så jeg var helt lille baby, købt faktisk de her mini plus plusser. Og dem tænkte jeg også, de skulle have. Men i og med, at der kun er en af dem, så er gaven ligesom sådan lidt delt her, fordi at jeg har også sådan en plade Lego her, jeg faktisk har købt på Wish, som man egentlig skulle kunne skrue fast på væggen, men jeg troede, den var større. Og sådan nogle dots. De har fået sådan et dots-armbånd hver i fastelavnsgave, hvor jeg købte sådan nogle ekstra dots til dem. Så jeg tænker lidt, at den her gave er til Hayley, og så bliver den her til Zoe. Så Zoe får plusserne, og så ud over det, så har jeg også sådan nogle hæklede karklud her, som Hayley elsker til sit legekøkken. Så jeg tænker, at de her ting bliver til Hayley. Som også er til dem hver, dem har jeg købt i normal også. Det her elsker de.
Det er sådan noget, der laver skumbørn for normalt. De elsker dem, fik det som også i første lavsdag. Så jeg tænker, at sådan en får de også til det. Og så nogle påskeskum til det, for de får også noget påskeskum til deres påskejagt. Så det er egentlig deres gaver. Så ja, det er det, de får i påskegaver. Men super glædelig påske. Jeg håber, du nyder påsken trods den her coronatid. Det er jo helt anderledes, og alle de her ting har jeg som sagt købt inden corona-epidemien brød ud. Noget af det helt fra januar, noget af jeg fra, da min datter var baby, så det vil sige 5-6 år gammelt. Ja, vi elsker påske, så vi skal faktisk ud, jeg tror, senere i dag og lave en påskejagt, hvor påskeharen ligesom har lagt en skattejagt til dem, og så derfor skal vi selvfølgelig også finde påskeæg. Rigtig, rigtig glad i påske, og tak fordi I så den her video. Husk at give os et like, abonner os på kanalen, og hvor er jeg glad for, at lige præcis du har klikket ind for at se denne her video. Det betyder alverdens for mig. Tusind tak skal du have. Rigtig god påske. Hej hej!